Musikvidenskab er jo for dem, der godt kan lide at lytte til musik, at spille musik, analysere musik, diskutere musik og være en del af et aktivt musikliv i det hele taget. Musikvidenskab er vigtigt, fordi at musik fylder så utrolig meget. Man kan ikke gå på gaden uden at møde musik og lyd i bred forstand. Og det kan være, jamen, hvis du er ude at handle, der spiller musik ud af højttalerne, hvad gør den her musik ved måden, du agerer på? Så derfor er studiet af musik og lyd i bredere forstand også rigtig, rigtig vigtigt for at kunne reflektere over verden. Så det der med at have en eller anden form for akademisk viden om noget, som rører så mange og som alligevel har så meget dybde, det er på en eller anden måde en øjenåbner for hvad man kan sige, musik er. Men jeg vidste egentlig ikke så meget om musikvidenskab, så derfor så tog jeg herop og fik set nogle helt vildt dygtige undervisere for det første, hvilket man ikke kan undgå at blive ret inspireret af. Virkelig fede rammer, og det virkede til, at det var et virkelig godt socialt fællesskab også, hvilket tiltalte mig ret meget, fordi jeg havde lidt en forventning om, at universitetet måske ville blive meget mere individuelt og måske lidt mindre socialt, men det virkede ikke til at være noget problem overhovedet. Samtidig med, at niveauet jo bare var virkelig fedt højt. Du har jo musikkultur, du bliver udfordret i at lave remix, du har sangskrivning, du har musikhistorie. Altså det er en kæmpe viden, man får om et meget, meget stort felt, men som man så også kan bruge ude i virkeligheden. Man får nogle kompetencer til at forstå, hvilken rolle musik spiller i samfundet og for os mennesker. Vi er en meget mindre studie, hvilket også er ret hyggeligt faktisk. Så der når du at lære alle folk at kende rigtig, rigtig godt. Så du får et helt specielt socialt bånd, både på hele din årgang, men også på tværs af de andre årgange. Vi har nogle virkelig gode faciliteter, synes jeg. Vi har en masse øvelokaler, som vi kan booke 24/7. Vi har også audiolabs, hvor vi også arbejder med musik i mere praksisforstand. Så på den måde er undervisningen i musikvidenskab præget af rigtig mange forskellige undervisningsformer, som også er med til at skabe en rigtig god dialog og nogle gode relationer mellem de studerende, men også mellem de studerende og underviserne. Så på den måde så får man også en undervisning af meget højere kvalitet. Så du har både dine studiekammerater at svare med, men du har sine undervisere. På musikvidenskab kan man også profilere sig i forskellige retninger. Der er en underviserprofilering, og der er en kulturformidlerprofilering, så man også kan være med til at have en indflydelse på, hvad det er, man synes ved studiet af musik, der er interessant. Hvordan vil du gerne have, at musik skal være en del af din hverdag fremadrettet? Er det fordi, du gerne vil ud og være musiker, eller er det fordi, du gerne vil have, at musik skal være en del af din hverdag på en anden måde? Fordi så er det måske musikvidenskab, man skal overveje.